Rasmus, en lang tur til Skive, en sejr og meget dramatik her til slut. Først og fremmest et prøv omkring, hvad det er, der lykkes for os i dag. Jamen, de første 80 minutter, der synes jeg, vi kontrollerer den fuldstændig. Gode på bolden, og anden halvleg bliver lidt mere på deres præmisser, men stadigvæk, de har ikke noget. Og så er jeg skuffet, så er jeg også derinde. Jeg synes, de sidste 10 minutter, det er noget møg. Altså, vi skal ikke lukke dem ind i kampen, men som jeg også sagde derinde, så har vi åbenbart en meget god vane med, at skal gøre det spændende for tilskuerne, og det gør vi igen i dag. Og så er det jo bare en fantastisk tro på tingene, der gør, at nøj, og det er jo iskoldt lavet, ikke? Så fremragende. Hvad er det for en følelse, du står med her efter kamp? Jamen, det er jo egentlig der dag, hvor fodbold er fantastisk, ikke? Og man er jo helt, man ryster næsten, fordi man er så meget op at køre, ikke? Og det er jo bare, altså det er jo det fodbold handler om, ikke? Og nogle gange skal man også bare glemme alt, hvad der hedder spillestil og taktik og det hele, og bare være glad, og det skal vi være, fordi det var en helt fantastisk sejr at få i dag. Og nu kommer vi op der, hvor det er rigtig sjovt, når man kigger på tabellen efter den her runde her. Nu venter der så en pokalkamp i midtugen. Hvad bliver det for en opgave, og hvordan skal vi gribe det an? Ja, men det ser jo rigtig, rigtig fint ud i forhold til tabellen, men det er også bare vigtigt stadigvæk at holde fokus, ikke? Fordi det der med at begynde at kigge for meget, det er jo altid sjovt i løbet af ugen at kigge på tabellen, men man skal også passe på, ikke? Fordi altså, hvis vi begynder at tilrettelægge alt efter, om vi vinder eller taber i weekenden, så når vi ikke særlig langt. Og jeg synes, vi har været gode til at holde fokus, og det er også det, der belønner sig nu, og det skal vi holde fast i. Og i forhold til pokalkampen, så kommer den jo på et godt tidspunkt, ikke? Mod et godt hold også, og vi har dem jo så også på søndag, ikke? Så det bliver sådan lidt tricky i forhold til, hvor meget skal vi vise her, men vi har en masse spillere i truppen, som skal have noget kamptræning, og det får de. Vi har en rigtig god trup, og det er jo klart, dem, der ikke har spillet så meget, skal selvfølgelig have nogle minutter, men vi skal også videre i den pokalturnering, så det bliver også dagsordenen. Og lige her til slut, for at vende tilbage til den her kamp. To scoringer af Mark Lett og til sidst Mikkel Nør. Hvis du skal sætte på, hvad der lykkes for lige de to værelseskammerater her, hvad er det så? Ja, det kan være, at de bare skal sove sammen hver gang før en kamp. Det kan være, at de ikke får så meget søvn, så det kan være, det der er nøglen. Men jeg synes egentlig, Nør har det jo egentlig lidt svært i dag. Arbejder stenhammerne hårdt, ikke? Og arbejder røven ud af bukserne. Fantastisk. Og så har han jo bare den der coolness til sidst. Ikke? Og Mark har selvtillid i øjeblikket, ikke? Og jeg synes, det er dejligt at se. Fordi da han brænder den første chance, så sidder man lidt og tænker, åh nej, hvad bliver det nu for en kamp? Ikke? Men han løfter sig bare, og det er jo fantastisk for ham også, fordi han har også kæmpet med at få spilletid. Så det er fedt at se, at han tager chancen.